i en galakse langt, langt væk. Jeg behøver ikke at sige mig ret meget mere, vel? Lige præcis. Ja, ja. Så er vi med. Det er jo Star Wars. Det store Star Wars. Der. Ja. Jeg var lige inde og kigge på lidt Star Wars trivia. Det kan man blandt andet finde på Wikipedia. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig, ikke? Fordi at, det er jo en af figurerne, som er med. I dag er der premiere på en ny Star Wars-film. Star Wars The Last Jedi-filmen er nummer 8 i Galaxiesagaen, som jo kommer i sådan en lidt mærkelig rækkefølge, hvor at nogle af de første film ligger til sidst egentlig optaget og så videre, ikke? Men fans har jo styr på, hvordan den rækkefølge er, ikke? Og over hele verden, der er denne her dag set frem til med spænding. Jeg glæder mig selv til at se den, må jeg sige. Men hvad er det ved de her film, der gennem årtier har trukket fans i biografen og i mærkeligt tøj? Jeg tror, at hver gang der kommer en ny Star Wars-film, så bliver frikadeller populære blandt piger, og skydevåben og hvide latexdragter bliver også populære. Der er jo nærmest skabt en kultbevægelse omkring de her stjernekrige. Inden vi graver længere ned i det, så vil vores kollega og Star Wars-fan Rasmus Christiansen give en kort introduktion til universet. For 40 år siden, i et årti langt, langt herfra, fik den første Star Wars-film premiere. Historien om heltene Luke Skywalker, Leia Organa, Han Solo, Ben Kenobi, skurken Darth Vader, tryllebandt hele verdenen og banede vej for et univers, der har henrykket fans i generationer. Filmene foregår i en anden galakse for lang tid siden. Og det er fortællingen om en ung mands rejse fra en tilværelse som anonym bondesøn til at have hele galaksens skæbne hvilende på sin skuldre. I am a Jedi, like my father before me. Det er historien om de gode, undertrykte rebellers kamp mod det ondskabsfulde galaktiske imperium. Det er Jedi-ridderne, galaksens vogtere, mod de manipulerende og frygtindgydende Sith. Det er slagene mellem flåder af stjernekrydsere og krigsrumskibe. Det er lyssværdsduellerne mand mod mand. Det er historien med de uforglemmelige figurer, som Wookieen Chewbacca, druiden R2-D2 og den vise, men sære Yoda. Do or do not. There is no try. Det er replikkerne, der stadig citeres den dag i dag. No, I am your father. Og så er der den vidunderlige musik. Det er de smukke, enkle øjeblikke, og det er de store scener med kampe og drama. Alt dette er tilsammen Star Wars. Jakob Havmøller arbejder ved Signal Film og inkarneret Star Wars-fan. Godmorgen. Hvorfor er det her univers så fantastisk? Der er hverken sex eller en trier. Jo, en trier er der måske. Men ikke normalt de der ingredienser, der skal til for at skabe et fuldendt univers. Hvorfor er det så fantastisk? Jamen, det er en af de mest ultimative biografoplevelser, man kan få. Og det er George Lucas, skaberen, der har blandet en masse gode sager. Mytologiske historier. Eventyret en helts rejse og buddhistiske budskaber, religion, krig, det gode mod det onde, så det er virkelig mange gode sager blandet sammen, og så er det lavet teknisk suverænt pioner med de nyeste udviklede teknologier.
Og ja, det er simpelthen en ultimativ fodboldkamp. Den ultimative fodboldkamp. Du er selv super fan af Star Wars. Hvilken figur vil du selv helst være? Jamen, det er jo nok Luke Skywalker, som er, man kan sige, hovedpersonen i den originale trilogi fra 70'erne og 80'erne. Hvorfor? Og som så følger med videre igennem historien, kan man sige. Men han er lidt kedelig, er han ikke? Ah, det er lidt hårdt at sige, synes jeg. Den her film, den 8. i rækken, har jo som sagt premiere nu her. Hvad forventer du dig af den, helt kort her til sidst? Jeg har allerede set den i går, og jeg vil selvfølgelig ikke spoile noget, men jeg kan bare sige, at det er et mesterværk, og det er en fantastisk oplevelse. Og den er nervebidende. Man kan sige en meget stor oplevelse. Det er 3 års arbejde af de bedste mennesker. Tak skal du have, Jacob Haugmøller. Kæmpe Star Wars-fan, fordi du var med os her.